tænker, der kun er én fest tilbage med de gamle CU-formand. Ja, det bliver godt at slippe af med 3. G'eren. Og især skien. Jeg er Jens. Hvad var det? Hørte I det? Det er sikkert bare nogle klamme kugler, der spiller rollespil. Jeg synes altså ikke, det er sjovt, det her. Hvem er det? Altså, jeg åbner ikke. Jo, du gør, du er en pige. Men... Okay. Hallo? Hvad sker der? Der er en med en kniv. Hvad skal vi gøre? Hvad så? Hvad? Hvem var det? Det var sgu da skien. Hvorfor skal I have lov at leve? Det er fordi, vi er de nye formand. Vi skal jo levere festerne næste år. Og kold øl. Hvor er sørgeligt, at 3. G'erne skal gå ud. Tag lige sammen. Man skulle fandme tro, det var lektiecafés film der. Jeg er ked af det, men vi er færdige nu. Vi har nu gjort jer så klar som muligt. I er forberedt, modsat de mest fulde første G'er for hold kæft, de er slemme. Men altså, de er ikke lige så fucked up som Q. Ej, fuck jer. Men hvad med skien? Ja, han tog hjem til Husteds lille søster. Når festen er slut på fredag, så er det jer, der er de nye formænd, og jer, der kører det her. Vi ses. Nå ja, og indgangen fredag koster kun 20 kroner. Fedt, så festen den er... Længere end kuben. Og billigere end Q. Og øllen er koldere end til kub. Og vi er rigtige DJ's. Ha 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 ha!